Så hvis med tid der, skal jeg så vende om, så jeg siger, hvor lang tid der er gået? Nej, bare skud tid ned, som der er okay. Sørg for at kigge på den der, sådan, så du kan se, om der er skruder med. Der er ikke noget værd at sige, at der er brugt på den der. Kom der, så får hovedet.